Hej Allan, du har givet os den her opgave omkring et cirkeldiagram, og vi skulle lave det her cirkeldiagram med nogle tal ud fra de forskellige former for måder vi kan få elektricitet på. Det har jeg gjort ved at gå ind under den hjemmeside, der hedder Energifyn. Nu vil lige ned. Og så har jeg så fået mine tal herfra. Og ud fra hvad jeg kan se, så er det en meget pålidelig hjemmeside. Så lad os indsætte cirkeldiagrammet nu. Vi går ind under indsæt, diagrammer, 2D cirkel, værsgo. Og så kan vi jo selvfølgelig vælge at gøre alt muligt forskelligt. Vi kan få tingene til at blive synlige, så det kun er dem, alt muligt. Men det var så min aflevering. Håber du kan lide den.